Og når den her video så er færdig, så vil jeg lægge den op på min YouTube-kanal, sende den til Johnny, og så håber jeg, at det fanger hans interesse. Hey, Lasse Frisk her. Hvis I følger med på kanalen her, så ved I, at jeg har gang i den her serie. En serie, der allerede er udkommet en sæson af. Hip-hop anekdoter, som er en spin-off af det stop-motion animationsshow, jeg lavede. Rap Motion Talk Show. Det her spin-off går i al sin enkelhed ud på, at jeg har inviteret en lang række hiphoppere til at få 2 minutter plus minus til at fortælle en anekdote, en lille historie fra deres hiphop virke eller fra deres liv. Det er sådan set fuldstændig op til dem, hvor hiphop det skal være og hvad det skal handle om. Det, der er vigtigt for mig, det er, at det er en hiphoppers anekdote. Vi lander til den her morgenfest og får hældt nogle modbydeligt store drinks op. Når der sidder så den her militærgut, som virkelig insisterer på, at jeg skal tatovere ham. Min opgave har så været at lave animation og illustrationer til den historie, de nu fortæller. Efter jeg fik afsluttet sæson 1, så lavede jeg en lille video, hvor jeg teasede lidt for, at jeg rent faktisk er gået i gang med at producere sæson 2. Og jeg sagde samtidig, at jeg har faktisk de fleste aftaler på plads. Men jeg sagde også, at jeg holdt en plads ledig, fordi der er en person, jeg rigtig godt kunne tænke mig at have med i det her koncept. En person, som jeg tidligere har rakt ud til, men jeg får desværre ikke noget svar. Og det kan der være mange gode grunde til. Det kan være, at man har glemt det. Det kan være, at man ikke lige har tænkt over beskeden. Problemet er bare, at Facebook har den her irriterende feature, hvor jeg kan se, at personen har set min besked, men ikke har svaret. Om det er, fordi han bare synes, jeg er røvnederen, eller fordi min kanal er fuldstændig ligegyldig. Hvis jeg kigger på mine tal kontra de tal, han selv kan levere, så er jeg bare en lille bitte fisk i vandet. Når det er sagt, så synes jeg stadigvæk, at jeg har noget at bidrage med, og jeg er sikker på, at han har noget at bidrage med til det her koncept. Og det er selvfølgelig ikke nogen hemmelighed længere, hvem det er, fordi hvis du har klikket på videoen her, så har du garanteret allerede set thumbnailen og titlen på videoen. Det er nemlig Johnny Gade. Johnny Gade, jeg kunne rigtig godt tænke mig at have dig med i det her koncept. Og når du ikke svarer mig på Messenger, ja nu antager jeg, at du ser videoen, så forsøger jeg at kalde dig ud her på din egen hjemmebane. Så den her video, den tjener 2 formål. 1. Vi skal have dig overbevist om, at du skal være med i det her koncept. Og 2. Der er flere, der har spurgt til, hvordan jeg laver de her små animationer. Så derfor har jeg valgt, at jeg laver en figur af Johnny Gade, og forhåbentlig kan jeg slå 2 fluer med et smæk. Og der er flere gode grunde til, at jeg gerne vil til Johnny Gade med. Jeg er sikker på, at han har masser af gode historier, og inden han når at fortælle dem alle sammen på hans egen YouTube-kanal, så kunne det være sindssygt fedt, hvis han lige vil bidrage med en enkelt til den her YouTube-kanal. Og så er det jo hiphop, og det er på YouTube, jeg har valgt at udgive mine ting. Og jeg kan ikke komme i tanke om nogen anden hiphopper, som har klaret sig bedre på den her arena, end selveste Johnny Gade, Mr. YouTube, ifølge mig i hvert fald. Jeg tror første gang, jeg stifter bekendtskab med ham, det er nok samme sted, som mange andre har stiftet bekendtskab med ham, nemlig i MC Fight Night. Og meget hurtigt gik det op for mig, at ham her Johnny, han kan noget specielt. Han er lidt anderledes end mange af de andre rappere. Han har sin egen lille humor og små finurlige måder at gøre tingene på. Og det må jeg bare sige, det har haft min dybeste respekt siden første gang, at jeg hørte ham stå på en scene og rocke en mikrofon. Så derfor, alle de ting taget i betragtning, så kunne jeg sindssygt godt tænke mig, at Johnny han vil levere en anekdote. Men inden jeg står og skamroser en mand alt for meget, og hvem ved, det er ikke sikkert, at han synes, det her er noget for ham, så lad os skifte scene, og lad os komme i gang med at animere Johnny Gade. Det allerførste, vi skal, det er, at vi åbner Photoshop, så laver vi en fil, som er 3000 x 3000 pixel. Så er det i hvert fald stort nok til, at jeg kan både hoppe lidt ind og ud i billedet. Og så tager vi et billede, jeg har været inde at finde af Johnny. Mange kender jo ham fra hans YouTube-kanal, så derfor har vi også fundet et billede, hvor han sidder i sit studie. Han sidder der, en skaldet mand med headphones, og han sidder og ramper over et eller andet emne. Og hvis du ser med, Johnny, så er det meget vigtigt for mig at pointere, ja, det er så der bestemt ikke med, at du er skaldet. Du bærer din skaldighed skide godt, og i øvrigt så findes der rigtig mange pæne mænd med knap så meget hår på toppen. Det første vi gør, det er, at vi laver en mappe. Jeg skriver bare JG. Og til den mappe, der laver vi 2 undermapper, og den ene kalder vi head, og den anden kalder vi body. Det er meget vigtigt, at de hedder de her specifikke ting, for at de kan interagere rigtigt med programmet, som vi kaster filen her ind i, når vi skal sætte det i bevægelse. Hvis de ikke gør det, så kan programmet ikke forstå, hvad der er hvad, og så videre. Vi går ind i head-mappen her, der flytter vi lige billedet af dig ind, og så laver jeg et lag ovenpå. Så hvis vi så zoomer... det var måske lige rigeligt. Lad os lige zoome lidt ud. Sådan der. Det ser bedre ud. Så sidder jeg faktisk bare og tegner, som var det lag på lag. Det er så lidt ligesom, hvis man har siddet og klippet sådan nogle figurer i pap, så lidt i South Park-stil. Så er det lidt på samme måde, men sådan set bare tegner ovenpå. Så nu har du meget skæg, så vi kan godt lave lidt rough hernede. Og ellers så følger jeg egentlig bare din form hele vejen rundt. Så skal vi tage en farve, den her, og så prøver vi den på og sige lige lyserød nok, så vi tager lige en lille smule lysere. Ja, det kan jeg bedre lide. Så begynder vi faktisk bare at tegne de forskellige elementer. Vi starter med øjnene. De skal nemlig have et helt specielt navn. Så laver vi et nyt lag ovenpå igen. Nogle af lagene er det meget vigtigt, der har sit eget lag. Og her tager vi simpelthen bare og
maler øjet hvidt. På øjet laver vi et lag ovenpå. Vi holder shift ned, så den bliver rund. Det ser okay. Så tager vi lige og laver den sort. Det er sådan lidt cartoony forsimplede øjne. Nu har vi dit ene øje her. Det er dit højre øje. Det er din højre, modsat min højre. Du ved, man skal lige sådan vende rundt. Sådan forstår programmet det. Den øverste her, den kalder vi right pupil. Og for at programmet skal kunne forstå, at det skal kunne bevæge sig, så laver vi et lille plus foran. Næste her, den kalder vi right eyeball. Dit øje skal også kunne mere. Det skal også kunne blinke. Så laver vi lige sådan en her. En lille streg her, og den laver vi også sort. Og så kalder vi den right blink. De her 3 elementer, dem lægger vi i en mappe, som vi kalder right eye. Det var så det ene øje. Dem skal vi selvfølgelig have 2 af, for at gøre det så simpelt som muligt. Så dublerer vi lige gruppen, kalder det left eye, og så flytter vi simpelthen bare den over. Sådan der, så passer det nogenlunde. Det var øjnene. Og nu tror jeg kommer til at speede videoen lidt op. I er ligesom ved på konceptet nu. Jeg bygger på lige så langsomt, lag på lag. Og der er nogle specifikke ting, som skal have sit eget lag. Det skal jo gerne være sådan, at når folk ser den her, så tænker de, hey, det skulle da Johnny Gade. Og det håber jeg da, at er tilfældet, når vi engang kalder den her færdig. Solbriller, wow. Jeg stillede også selv op til Fire Night nogle gange, og det var sjovt at se, at sådan majoriteten af mange af dem, der stillede op, der var det sådan lidt den samme, jeg skal passe på, hvad jeg siger, men mange var i hvert fald lidt den samme karakter. En hård gut med cap og store bukser. Så kommer der sådan en som Johnny Gade, som bare på en eller anden måde både ser anderledes ud, men også siger nogle andre ting, hvor at han har sgu bare sin egen humor, og det kommer bestemt også til udtryk på hans YouTube-kanal. Det her med, at han på en eller anden måde vælger at sige, nu gør vi noget andet. Det kan jeg sgu godt lide. Det begynder at skulle ligne Johnny. Hvis jeg går ind på ham der, Michaels kælder, er det ikke sådan noget? Er der noget, hvor han har Johnny Gade med? Det har han der. Det er jo en anden stil, og det ligner bestemt, man er heller ikke i tvivl om, at det er Johnny Gade, der sidder der. Men han laver sådan en gul skæg. Og hvis vi kigger på de to, det er jo på ingen måde samme farve. Men det kan da godt være, at det er for mørkt det her, det ved jeg ikke. Hvordan ser han ud med gul skæg? Så hvis vi gør sådan her, prøv at tage noget gult. Er det sådan noget her? Så der. Det er bedre. Så sådan en lille ting, der gør, at det ligner lidt mere nogle gange, det er lige sådan at finde ud af det der med, har vi nogle alderstegn, har vi nogle rynker, har vi nogle små ting, der gør, at det ligner Johnny lidt mere, fordi en skaldet mand med briller og fuldskæg, dem er der sgu mange af. Så det vi gør, det er ligesom at lave sådan nogle små ting her, at for eksempel lige den her. Han har i hvert fald lagt mærke til mange af hans videoer. Han har den der, yes, man kan lige se den. Man kan lige se den her, den der rynke i panden der. Og jeg må lige skynde mig at sige, at selvom vi er lige gamle, og selvom du ikke har håret tilbage på hovedet, så er du sgu noget glattere at se på, end jeg er. Jeg har i hvert fald lidt mere poser under øjnene og sådan noget. Der er helt klart nogle alderstegn, der er sat ind. Din pande er sgu meget glat, det må jeg give dig. Men det her, det er sådan i grove træk hovedet. Jeg er faktisk umiddelbart meget godt tilfreds. Der kommer selvfølgelig også en mund på. Det her, det er rigtig fint for hovedet for nu. Så skal vi have lavet en krop. Den laver vi jo sådan set mere eller mindre på samme måde. Det jeg gør, det er, at vi tager bare lige billedet fra før, trækker ned i kroppen her, og så laver vi simpelthen bare sådan helt simpelt. Og skulle det så vise sig, at Johnny han faktisk svarer mig og vender tilbage og siger ja til at være med i det her projekt, så kan det godt være, at jeg lægger lidt flere detaljer ind på hans figur. Men i grove træk, her er Johnny Gade. Den kan vi sådan set godt gemme. Det er meget vigtigt, at han er på en transparent baggrund, fordi vi sætter vores egen baggrund ind senere. Og en lille forgrund, fordi han har altid sin mikrofon til at stikke ind her. Nu gemmer vi den her. Kalder den bare lige JG2 Gem. Så tager jeg lige et tidligere projekt her. Fordi så går jeg simpelthen ind og stjæler en mund. Noget af det, der så rigtig meget tid, det er at sidde og lave mundene. Og det optimale vil jo være, at jeg for hver person havde deres egen unikke mund. Men det gider jeg simpelthen ikke sidde og lave. Derfor genbruger jeg mundene. Jeg tror, jeg har sådan 3-4 forskellige, så jeg skifter lidt rundt en gang imellem. Hvis nu vi går ind her, så finder vi lige en karakter. Det kunne være pervers. Det er jo sådan en fin standard mund. Så tager vi bare lige den og kopierer over i projektet. Det ser det sur ud, men altså hiphopper har også tit det her vrede udtryk. Men det var faktisk det, jeg var ved at sige tidligere. Det var det, der var sjovt med Johnny, det var, at han har sådan lidt en anden måde at være på, end så mange andre hiphopper. Jeg synes, ham og så en, der hed Kim Jensen, som også stillede op i sin tid, de havde bare sådan en anden tilgang. Der er rigtig, rigtig mange fede, vrede rappere derude. Jeg er selv en vred rapper på mange af mine numre. Men når man ser sådan en som Johnny på scenen komme op og på en eller anden måde måske gør det lidt mere bredt. Jeg ved ikke, om jeg kan kalde det folkeligt, men jeg tror nogle gange for ikke hiphopper, så er det måske lidt nemmere at relatere til en person, som rækker ud
og ikke altid laver ting så skabelonbåret. Og jeg ved godt, at han er færdig med dansk battle rap, og det er rigtig fint, og jeg synes, det er en fed måde, han bruger tingene på nu. Men når det er sagt, så synes jeg bestemt, at vi skal hylde og anerkende, at den her mand, han var med til at skabe noget dansk rap-historie. I hvert fald noget af min dansk rap-historie. Vi gemmer projektet her, og så laver vi en ny, for nu skal vi have lavet en baggrund. Vi kører 4K størrelse, 38, 40, 21, 60. Vi skal sådan set have fat i samme billede igen. Det er mere eller mindre det samme, jeg gør. Jeg sidder og tegner ovenpå. Nu har vi lavet figuren, Johnnys figur, og vi har lavet et baggrund, det miljø, som vi bevæger sig rundt i. Nu trækker vi ham ind i Adobe Character Animator, det program, som jeg bruger til at animere i. Så tager vi filen JG2, som vi kaldte den, Photoshop-filen, og smider herind. Den kommer ind her, og det laver vi en scene ud fra, og der er Johnny. I kan se, at han bevæger sig. Hans øjenbryn følger mine øjenbryn, øjnene følger mine øjne, og hvis jeg blinker, så blinker han. Og han har også mine mundbevægelser. Det vil sige, hans mund bevæger sig til min stemme. Og det skal den selvfølgelig ikke. Det skal være Johnnys egen stemme, men det første vi gør, det er, at vi rigger ham lige op. Så vi går herind, og så tager vi fat i hele figuren, tager fat i tegnstiften her og sætter 3 punkter, så er han ligesom fikst. Så ved programmet ligesom, hvad der er bund og hvad der er top og så videre. Tilbage til record. Han er her. Han er en lille smule stor, så vi skruer ham lige ned i størrelse 80, siger vi. Vi skal have en lydfil ind. Jeg har fundet et lille klip med ham, hvor han snakker om nogle tips. Kims Tips har lavet en konkurrence sammen med nogle YouTubere, hvor de skulle battle om at lave den bedste tips. Og det har Johnny så været inde og kommentere lidt på, fordi der vist blev lavet diss track til ham i en eller anden sammenhæng i forhold til nogle gutter, der skulle snakke om deres tips. Whatever. Johnny laver i hvert fald en linje her, hvor der ikke er noget baggrundsmusik, og det er det, der er vigtigt, for vi vil kun have en stemme. Det har jeg lavet til en lydfil. Så trækker vi den ind, smider den under her, og så tager vi de 2 klip her, og så sætter vi det sammen. Og der skal vi herind i den her, der hedder Compute Lip Sync. Så hvis jeg afspiller her. Mine chips kan ikke slås ihjel, de har ekstra liv. Dine chips, de kan ikke læse og skrive. Det var da gerne træk. Det var for meget. Undskyld, der trækker jeg tilbage igen. Og den gør det sådan set nogenlunde. Der er lidt problemer her, hvor han siger læse og skrive, hvor man kan se, at stemmen ikke helt passer til. Dine chips, de kan ikke læse og skrive. Der er lavet ikke. Men det her det er for eksempel skyld, så det gider jeg ikke til at sidde og fedt rundt i nu. Det kan man gøre meget mere ved. Det eneste, jeg sådan set lige vil gøre nu, det er, at jeg lige vil tilpasse længden. Og lige give ham noget bevægelse, fordi I kan se, når jeg trykker afspil. Mine chips kan ikke slås ihjel, de har ekstra liv. Så står han fuldstændig stille. Derfor går vi herover ind på figuren, så trykker jeg optag, og så tæller den ned. Så kan I se her. Mine chips kan ikke slås ihjel, de har ekstra liv. Dine chips, de kan ikke læse og skrive. Det var da gerne træk. Det var for meget. Undskyld, der trækker jeg tilbage igen. Yes. Mine chips kan ikke slås ihjel, de har ekstra liv. Dine chips, de kan ikke læse og skrive. Det var da gerne træk. Det var for meget. Undskyld, der trækker jeg tilbage igen. Og så fungerer det allerede meget bedre. Det skal så eksporteres, og det gør vi hernede. Vi kan lige være sikre på, at vi ikke får baggrund med, for vi gider ikke have en hvid baggrund. Vi har lavet vores egen baggrund, så den laver vi lige transparent, og det gør vi ved at eksportere video med en alfa-kanal via Media Encoder. Så nu åbner den der. Vi skal lige have lavet en mappe. Det skal tilbage. Vi laver det en Johnny scene. Yes. Det tager lidt tid. Media Encoder, den er i hvert fald på min computer lidt langsommere at åbne op. Jeg har lige sat nogle duploklodser under her. Jeg ved ikke, om I kan se det på optagelsen, men det er simpelthen fordi for 2 minutter siden, der gik min computer ned. Fordi det er ved at være en gammel, træt computer, jeg har. Jeg skal virkelig have opdateret. Men den er her. Det er sådan set fint det hele. Så trykker vi bare Enter, og så eksporterer den. Når den så er færdig med at eksportere, så vil jeg sætte det hele sammen ind i Adobe Premiere med den rigtige baggrund og den rigtige forgrund, altså mikrofonen. Og så vil jeg eksportere det klip. Og når den her video så er færdig, så vil jeg lægge den op på min YouTube-kanal, sende den til Johnny, og så håber jeg, at det fanger hans interesse. Fordi det er hiphop-anekdoter udgivet på YouTube, og derfor giver det kun mening at have YouTube-kongen inden for hiphopper, der klarer sig godt inde i den arena. Johnny gavede ham selv med i det her projekt. Nu er den sgu færdig med at eksportere, så lad os lige skynde os og sætte det sammen, mens I stadig er her. Det kunne være meget sjovt lige at vise det lille eksempel her i videoen. Vi har her scene JG2, trækker den ind, trækker den ind, bum, der er Johnny, og så skal vi have nogle baggrund ind, og dem har vi her, og dem trækker vi også lige ind. Den eksporterer jeg ud og sender til Johnny. Det bliver spændende at se, hvad han siger. Jeg håber fandme, at han er klar. Og hvis han ikke er, så har jeg i hvert fald givet det et ærligt forsøg på at få ham med, og så har det her om ikke andet været en video, hvor jeg viser, hvordan jeg laver de her figurer, og hvordan de her hiphop-anekdoter de bliver til. Uanset hvad, så kommer der en sæson 2, så hold jer opdateret her på kanalen, men der er 15, der skal laves, så har tålmodighed, og i mellemtiden, så gå ind og se de gamle. Mine chips kan ikke slås ihjel, de har ekstra liv. Dine chips, de kan ikke læse og skrive. Det var da gerne træk. Det var for meget. Undskyld, der trækker jeg tilbage igen.